Jamen, velkommen til en lille times tid i selskab med Odense Ser Rødt. Til et program, hvor vi har været på kulturcamp på Langeland Efterskole. Vi har et portræt af en fyns forfatter, men først så skal det handle om det store EU-dyre. Der var valg til Europaparlamentet i maj måned, og vi har lovet os selv indtil da løbende at finde vigtige vinkler på EU-projektet. Og i den her omgang, der skal det handle om landbrugsstøtten, som fylder rigtig meget på EU's budget. Der sidder altså i landbrugsudvalget nogle meget, meget reaktionære typer. Hvis mit tilskud det skal reduceres, og jeg skal reduceres, fordi at andre, fordi mine konkurrenter rundt omkring i hele Europa skal have noget mere, samtidig med at jeg så skal finansiere en større del af en miljøomkostning, så hænger regnestykket simpelthen ikke sammen. Jeg mener sådan set, det er meget rimeligt, at landmændene de skal yde en samfundsmæssig indsats for at få en andel af landbrugsstøtten. Men den måde det er i dag, det er, at alle landmænd får, hvis de bare har noget jord, så får de støtte, og det er det, der gør systemet så sygt. Imens at budgetforhandlinger og den økonomiske krise, især i Sydeuropa, stjæler de store overskrifter på EU-fronten, så er der samtidig gang i omfattende og svære forhandlinger om et af de allerhelligste dyr i EU-samarbejdet, landbrugsstøtten, der i dag udgør ca. 40% af EU's samlede budget. Det er en kæmpestor reform, og det er utrolig mange interesser, der er på spil. Dels så handler det om, hvad man skal kunne få støtte til. Altså, skal vi gør landbrugspolitikken meget mere grøn. Det er den ene del af det. Den anden del, det handler også om at få fordelt de penge, der er i nogens øjne lidt mere ligeligt, end det man gør i dag. Jamen, så skulle der være det, som vi siger, at det er fælles penge til fælles goder. Der skulle man levere noget, de der grønne elementer, som de nu også snakker om blandt landbrugsministeren, der skulle leveres på natur, der skulle leveres på miljø, der skulle leveres på fødevarekvalitet, på klima, på dyrevelfærd, sådan at for hver eneste krone, man fik, der skulle man også levere noget, sådan at det ikke var den her fuldstændig bevidstløse udbetaling af midler for ingenting faktisk at gøre. De tilskud, jeg får, det er jo historisk set en prisfaldskompensation for nogle politiske vedtagede priser, som man ikke har mere. Så vedtog man, hvis det at koble sig på det frie marked, og det gjorde, at jeg skulle have noget mindre for mine produkter, og derfor fik jeg i stedet enkeltbetalingsordningen etableret. Så derfor er den årsagssammenhæng, den er der ikke. Jeg synes godt, man separat kan give sig til at diskutere, jamen skal vi støtte landbruget i det omfang, vi gør, hvor vi fra dansk landbrugs side siger, jamen der er tiden måske nok inden til, at nej, det skal vi ikke. Men hvor at virkeligheden så bare, at det øvrige europæiske landbrug er jo fuldt ud afhængig af tilskud, som vi er, så de andre nationalstater er ikke interesseret i det. Helt tilbage fra dengang i 50'erne, hvor det europæiske fællesskab hed Kul- og Stålunionen og kun bestod af 6 medlemslande, og frem til i dag, hvor EU har 27 medlemslande, så har landbrugspolitikken været en væsentlig del af samarbejdet, og landbrugsstøtten har i årenes løb antaget mange former. I starten, hvor formålet var at øge produktionen og sikre fødevaresikkerhed i Europa, var støtten målrettet mod selve produktionen. Det vil sige, at landmændene fik støtte efter, hvor mange dyr de havde, og hvor mange hektar der blev dyrket. Samtidig sikrede fællesskabet landmændene en garanteret mindstepris med opkøb af varer, der ikke kunne sælges på markedsvilkår. Og i takt med, at overskudslagerne voksede og de fælles udgifter til landbrugsstøtten steg, kom støtteordningerne under politisk pres fra forskellige sider. Men selvom støtteordningerne løbende er blevet justeret, så udgør de stadig næsten halvdelen af det samlede budget. Og selvom de senere år er blevet retorisk pakket ind i hensigter om kvalitet, dyrevelfærd og miljø, så er det stadig de store jordejere, der skummer fløden. I dag, hvor 290 ud af 440 milliarder kroner gives i ren hektarstøtte, er det 20% af de europæiske landmænd, der modtager 85% af EU's landbrugsstøtte. Jeg synes jo allerhelst, at vi skulle ryste hele posen og totalt omlægge vores landbrugspolitik og støtte. Og i virkeligheden ikke at give til alle landmænd, men give til de landmænd, der gør noget særligt, f.eks. for naturen.
passer på vores levende hegn, eller omlægger til økologi, eller sådan noget, at de så skal have en overgangsordning, og så skal resten ikke have. Men den måde, det er i dag, det er, at alle landmænd får, hvis de bare har noget jord, så får de støtte, og det er det, der gør systemet så sygt. Landbrugspolitikken eller landbrugsstøtten er jo med til at understøtte det konventionelle landbrug, det højintensive landbrug, det som man altid har gjort. Og vi ved jo, at rigtig mange arter ude i naturen, de er jo afhængige af, hvordan landbrugsjorden den bliver dyrket. Og derfor så, når man har et system, der understøtter det vi plejer at gøre, som EU's landbrugspolitik jo gør, så er man også indirekt med eller direkte med til at underminere den biologiske mangfoldighed. Og hvad får det som konsekvens? Jamen det får den konsekvens, at det man jo meget tydeligt kan se, det er for eksempel med de 10 sidst ankomne EU-medlemslande, at der kan man faktisk meget tydeligt se, at fra at de blev medlemmer i EU og også havde adgang til støttekronerne, der er for eksempel fuglene gået tilbage og ved at nærme sig et niveau, som vi har i den vestlige del af Europa. Så der er en direkte sammenhæng mellem den måde, som landbrugspolitikken bliver administreret på nu, og så hvor rig en natur vi har. Siger landbrugspolitisk konsulent i Danmarks Naturfredningsforening, Rikke Lundsgaard, der mener, at EU's optagelse af nye østeuropæiske lande giver et meget godt billede af, hvordan den nuværende landbrugsstøtte påvirker landbrugets indflydelse på miljø og natur. Rigtig mange af landene, altså Polen for eksempel, det var jo små landbrug. Det var jo ikke ligesom i Sovjet, hvor man havde de der kolkoser, de var meget, meget store effektive, eller de var så ikke særlig effektive, men de var i hvert fald store. I Polen havde man små, bitte, familiedrevne landbrug, hvor der var plads til fugle og insekter osv. Og det, at man så har fået adgang til støttemidlerne, det gør jo så, at det er nogle bestemte afgrøder, eller i hvert fald nogle bestemte måder at drive landbrug på, som bliver profitable, ikke? Og man konkurrerer de små ud. Men altså, det er nogle svære og komplicerede sammenhænge, fordi vi må så også samtidig sige, at EU's landbrugsstøtte, den del, der hedder landdistrikts, programmet, altså alt det, som ikke har at gøre med direkte at støtte produktionen, at der er også kommet rigtig mange gode ting ud af det her i Danmark, for eksempel, der ligger hele den økologiske udvikling, den ligger knyttet til landdistriktsprogrammet. Landdistriktspuljen, der kræver national medfinansiering til blandt andet økologi og naturhensyn, udgør i dag 17% af den samlede landbrugsstøtte. Når der skal træde nye støtteordninger i kraft fra med 2014, lægger EU-kommissionen op til, at 30% af støtten skal gives til landbrug, der lever op til miljø- og klimahensyn. Og hvordan det kan defineres, har det danske EU-parlamentsmedlem Christel Schaldemose et godt bud på. Jeg siger ikke, at alt landbrug skal være økologisk. Det tror jeg er en utopi. Men jeg så gerne, at vi gjorde det nemmere for de landmænd, der gerne vil være økologer og dyrke. Der er en interesse hos forbrugerne i Europa til at kunne købe sundere og renere fødevarer. Og så jeg det hele taget også gerne, at vi kiggede på, hvordan landbruget kunne være med til at levere klimaløsninger i fremtiden. Vi ved at for eksempel dyrehold er meget CO2-belastende. Kunne vi gøre noget for at indsamle den CO2 bedre, eller sørge for i virkeligheden, at landbruget blev energileverandør i stedet for energibruger? I Tyskland for eksempel, så har man stort tilskud til landmændene, som gør, at de kan levere biogas ind, og så får de penge retur. Måske skulle vi se på, om landbruget kunne være med til at løse vores energibehov i langt højere grad, end de gør i dag. Altså, her taler jeg ikke om, at man skal lave bioetanol, altså benzin, ude på markerne i stedet for fødevarer. Jeg synes, det er vigtigt, at man producerer fødevarer. Men der er rigtig mange restprodukter i landbruget. Halm for eksempel, man får ikke brugt alt det halm, der bliver produceret. Kunne vi ikke være bedre til at bruge det til at lave bioetanol, så ville det være hensigtsmæssigt. Ideelt og principielt går de fleste danske politiske partier og landbrugsorganisationer ind for en afvikling af EU's landbrugsstøtte, da den både er konkurrenceforvridende, miljømæssigt uhensigtsmæssig og en alt for stor del af det samlede EU-budget. What is important to say is that I think that... Men da fødevareminister Mette Gjerskov under det danske EU-formandskab i starten af 2012 overtog ansvaret for processen frem mod en ny fælles landbrugspolitik for de 27 medlemslande, så måtte hun konstatere, at landbrugsstøtten er kommet for at blive.
Jeg synes jo, og det er vist de fleste danskers holdning, at landbrugsstøtten det er noget forældet hejs, som skulle have været afgået ved døden sammen med Berlinmuren. Men man må bare konstatere, at det er der ikke stemning for i EU. Vi står temmelig alene med det synspunkt. Lige nu foregår der en masse forhandlinger om det helt store EU-budget, hvor landbrugsstøtten jo er 40% af det, hvor vi prøver at få gjort det mindre. Men det, der har været min ambition under formandskabet, det er at få landbrugsstøtten til at blive mere grøn, at vi får mere ud af det som samfundsborgere og alle de mange penge, vi bruger på det. Man skulle tro, at i og med, at det udgør 40% af det samlede budget, at det skulle være, at det var lige til at gå til og sige, det her kan hente nogle penge, det her vi kan spare noget. Ja, men der er ufattelig stærke interesser i Europa, der gerne vil fastholde landbrugsstøtten. Så jeg tror, at man skal være realistisk, og det er i hvert fald det, jeg er gået ind i forhandlingerne med. Realistisk omkring at sige, at vi står i en krisetid i Europa. Vi har brug for, at der bliver skabt nogle flere jobs, og vi har brug for, at der bliver skabt et bæredygtigt landbrug. Og det er de to ting, vi skal bruge landbrugsstøtten til. Man ved godt, at dels at man kan bruge de her penge på en anden måde, end de bliver brugt nu, og også at de europæiske og de danske skatteydere ser kritisk på, at vi udbetaler så mange milliarder og faktisk ikke rigtig får noget tilbage. Så der er ikke nogen tvivl om, at fra dansk side, der er vi nogenlunde enige om, hvordan vi egentlig synes ideelt, at landbrugsstøtten skal skrues sammen. At det så har været svært for Mette Gjerskov og regeringen at trænge igennem med de synspunkter, det er så en helt anden snak. Og der er bare, og det kan vi se, det kan vi jo se år tilbage, at der er en meget, meget stærk akse nu her mellem Polen og Frankrig for eksempel, som er rigtig, rigtig fodslæbende og helst bare vil blive ved med at have de samme systemer, hvor man får penge uden at have egentlig gjort noget særligt for det. Der skal noget til for at vende en supertanker som EU's landbrugsstøtteordninger. Landbrugsorganisationerne står traditionelt stærkt i et stort EU-land som Frankrig. De nye østeuropæiske medlemslande vil gerne have en lige så stor andel i landbrugsstøtten som de gamle EU-lande, og så bliver beslutningsprocessen frem mod en ny landbrugsreform ikke nemmere af, at Europaparlamentets 754 medlemmer skal være med i beslutningen. Kommissionen har forsøgt at lave nogle elementer, de kalder nogle grønne elementer, hvor de siger, at ud over det, man skal gøre i forvejen, så ligger de lidt ekstra krav på, og så kan man få lidt støtte, hvis man gør det. Men i den bearbejdelsesproces, vi har haft i Europaparlamentet med kommissionens forslag, så ser det altså ikke så godt ud. Der er der et flertal for at trække de få grønne ting, der trods alt var i kommissionens forslag, trække det ud af forslaget, sådan at der nærmest ikke er noget, der ender med at give noget mere grønt. Altså det, jeg synes, ligesom må være målet, succeskriteriet, når vi er færdige med reformen af landbrugspolitikken, det er, hvis vi kan se, at det bliver mere grønt ude på marken, at der bliver brugt færre pesticider, at vi passer mere på vores natur. Hvis det er opnået, så har det været en succes. Og lige nu er der ikke noget, der tyder på, at vi for alvor kommer i den retning. Altså, et er, at man sidder de der nogle 20 mænd og kvinder rundt om et bord og finder ud af, hvordan man synes, det skal være, og som jo er altså Bruxelles-inficerede mennesker, som godt ved, hvad dagsordenen er. Et andet er, når man så skal sælge det til baglandet. Og der sidder altså i Europaparlamentet. Det er jo første gang, at Europaparlamentet har medindflydelse på landbrugspolitikken, og der sidder altså i landbrugsudvalget nogle meget, meget reaktionære typer, og det kan vi vist godt sige lige ud, som ikke er interesseret i at vippe med den her båd unødigt. Så det har været en meget træg proces, og det man også kan se, det er, at det helt oprindelige forslag fra kommissionen i foråret 2010 var meget mere grønt og meget mere progressivt end det, som det sådan efterhånden er blevet udhulet til at være. Så det er bare, der er bare nogle folk. Altså det er ligesom når vi snakker dagpenge og så videre herhjemme. Altså det er rigtig rigtig svært, når man har haft nogle rettigheder til at modtage nogle penge, og de rettigheder så bliver udhulet. Og det er jo sådan, som landmændene betragter det her. Det er mange mange penge, de får. Nogle af dem får millioner. Og så skal de pludselig lave nogle budgetter, der hænger sammen uden de her penge, og det kan man godt forstå, at det synes de er svært. Så der er bare, altså det er et helt enormt trægt system, og jeg synes så, at det danske formandskab har gjort det, de overhovedet kunne for at få det flyttet. Nu kan det i de igangværende forhandlinger om en ny landbrugspolitik for EU være nemt at påtage sig rollen som den gode, grønne, miljø- og klimavenlige dansker, der principielt er imod gammeldags konkurrenceforvridende støtteordninger,
Men hvis en ændring af støtteordningerne også kommer til at ramme danske landmænd, så er der grænser for godheden. Min grundlæggende holdning er, at som en dansk landmand, der er jeg meget følsom over for den der fordeling. Jeg ser meget gerne en ordning, som reducerer EU's landbrugsbudget. Altså, jeg har det udgangspunkt, at jo mindre generelt tilskud, der udbetales, jo mere forbedrer det min konkurrenceevne. Det vil sige, at hvis vi alle sammen ender ud med at ikke få noget tilskud, så er det dansk landbrug, der er mest konkurrencedygtigt. Det var det, der var min første prioritet. Min anden prioritet, det er så, at vi opretholder nationalt den mulighed for at differentiere vores tilskud. Vi har nogle kvægbrugere, som er meget afhængige af den enkeltbetaling, de EU-tilskud, der kommer, og det er vi simpelthen ikke klædt på til at lave om på nu. Den sidste del af det er nationalstaternes ønske, og specielt regeringens ønske om at bruge EU-tilskud til at finansiere miljøpolitikken med. Og det har jeg selvfølgelig noget reserveret over for, fordi at det er klart, at der er mange ambitioner på miljøområdet, men at vi reelt skal tage mine penge og finansiere miljøpolitikken med, altså det betragter jeg lidt som værende at fodre hunden med sin egen hale. Det kan godt være, at vi skal have finansieret miljøinitiativer, men jeg synes, det er en statslig opgave, og så synes jeg ikke, det er rimeligt, at man skal bruge min økonomi til det. Den fynske landmand og svinebonde Niels Rasmussen er ifølge en undersøgelse foretaget af Landbrugsavisen enig med 81% af sine kolleger om, at man ikke nationalt, for eksempel i Danmark, skal kunne bruge hektarstøtten på miljøtiltag, der vil rette op på nogle af de skadevirkninger, som landbruget har påført naturen med intensiv dyrkning og brug af kunstgødning og sprøjtemidler. Altså, det er vigtigt grundlæggende at forstå, at hvis er de penge, altså de penge er landbrugs, de penge er ikke regeringen og Folketingets. Altså, hvis at regeringen og Folketinget beslutter at bruge EU-tilskud til at finansiere miljøtiltag, så tager man mine penge og kompenserer mine omkostninger. Altså, lidt det der billede af fodre hunden med sin egen hale. Jamen, det er ikke meget rimeligt, at landbruget er med til at betale de omkostninger, som de trods alt er med til at påføre vores samfund ved, at der skal laves nogle miljøoprensninger? Jamen, man kan sige, at omkostningerne til miljøet, det er jo ikke mig, der ligesom definerer, hvad det er for et vilkår, vi skal have omkring miljøforvaltningen i det her land. Og at tilstanden, at nogen mener, der er behov for at forbedre tilstanden, jamen, det kan vi så bare nikke til og sige, jamen, det skal vi så, ja. Men det er ikke et behov, at landbruget har som sådan. Altså, vi i den måde, vi driver landbrug på, har jo drevet landbrug og forvaltet vores kulturlandskab gennem mange generationer. Det har vi ikke sådan noget ønske om at lave om på. At samfundet har et ønske om at lave om på det, det er vi nødt til at lytte til. Og så sige, jamen, det har en pris. Og sige, hvem skal betale omkostningen? Ja, det synes jeg så, samfundet skal. Og det har vi også en politisk tilkendegivelse på, at og det skal samfundet. Også landbrug. Jo, altså, og det er også i et eller andet omfang er det jo, men hvem er det ellers? Jamen altså, som udgangspunkt, jamen altså, så kan man sige, så er det også den almindelige skatteyder, at der skal gøre det, fordi at det er igen grundlæggende forkert at opfatte EU-tilskuddene som værende regeringens, Folketingets penge. Altså, EU-tilskuddet er mine penge, og så kan man fremføre en fornuftig argumentation over for os, der siger, at vi skal alle sammen finansiere det her. Og så siger jeg også, at det er vi nok nødt til at bevæge os en lille smule på. Og den der lille smule over at finde finansiering til de her miljøtiltag, det kunne gå på, at ja, vi har mulighed for igennem landdistriktsmidler at finde finansiering til en del af det her. Og det er nok det, der skal være landbrugets bidrag til det, tror jeg. Planen om at foretage en reform af EU's landbrugspolitik og støtteordninger blev vedtaget i 2008 med det mål, at ministerrådet og parlament skal blive enige om en aftale i 2013. I december lykkedes det EU-parlamentets landbrugsudvalg at skære næsten 8.000 ændringsforslag ned til 100 kompromisforslag. Så mens vi venter på en endelig aftale en gang i løbet af 2013, så kan vi slutte dette program med nogle måske realistiske danske gæt på en aftale. Hvis jeg så skal se på det positive, så er der faktisk lagt vægt på, at landbruget skal være mere grønt, at der skal leveres en grøn vare for pengene. For eksempel får økologerne en fortrinsstilling. Det betyder rigtig meget for dem, men også alle andre landmænd, de skal altså levere på den grønne dagsorden. Og det tror jeg er positivt, fordi vi kommer til, også i Danmark, at skulle løse en
kæmpe masse udfordringer i forhold til at balancere natur og landbrug i fremtiden. Og det kan landbrugsstøtten så hjælpe os med. Altså, vi må håbe, at man fra dansk landbrugs side og også fra regeringens side herhjemme er i stand til at bruge de muligheder, der nu kommer til at ligge til for eksempel at skabe noget mere sammenhængende natur langs vandløbene. Det vil jo være rigtig, rigtig godt. Vi får udtaget noget jord, som det giver klimabonus, og det giver mulighed for at forhindre de her oversvømmelser, for eksempel hvis man har noget vedvarende areal langs med vandløbene, som kan bruges som sådan bufferareal for de der ekstreme nedbørshændelser. Så vi tror stadigvæk på, at man i Danmark vil kunne bruge de her midler til noget fornuftigt og noget grønt og miljøvenligt osv. Men jeg tror på, for det europæiske landbrugsvedkommende, der er det ikke det her, der kommer til at rykke det. Det er ikke for at være pessimist, men når jeg læser, hvad der er det politiske flertal i Europaparlamentet, og når jeg læser, hvad der sker i ministerrådet, så er der desværre ikke særlig mange kræfter, der kæmper for at gøre det mere grønt. Jeg tror, at det, vi kan gøre, det er, at vi kan forhindre det i at blive en katastrofe. Altså, vi kan stoppe de værste tiltag og sikre, at vi måske kan nogenlunde holde os til det niveau, vi har i dag af miljøbeskyttelse og naturtiltag i landbruget. Det, som vi allermest kommer til at se af forandringer, når reformen er på plads, det er, at der er sket en, kan man sige, udligning imellem de enkelte medlemslande i EU på, hvad man får i støtte. Så det er en omfordeling af midlerne, der vil være det, der er kommet ud af det, og ikke så meget et særligt mere naturvenligt eller grønnere landbrug. Jeg er bange for, at den kamp, den må vi tage, når vi laver den næste reform, som kommer til at gå fra 2020 og de næste 7 år frem der. Der er jo valg til Europaparlamentet i maj måned, og vi har lovet os selv indtil da at finde vigtige vinkler på EU-projektet. Det vi skal se nu er et uddrag af et større interviewprojekt ved nu EU, og det her uddrag handler om noget med grænseværdier. Det er skidt, de lukker i luften der. Det falder altså også som sur regn. Visse dage er også en særlig kæmpe Jeg synes i hvert fald, at det er så meget, jeg har skrevet. Det er jo noget af et historisk paradoks, at vi er fået med i samarbejde. Så det er at tænke på afskærmelse. Der er noget med noget fødevaremærkning og noget slikmærkning og sådan noget. Vores fødevare, og det kunne, der kunne måske være nogle ting der, som jeg synes, de burde blande sig i. Man skal ikke arbejde med småting, som dækstørrelse på bil og sådan noget pjat. Man skal tage de store linjer. Hvad nu, EU? Bør det være EU alene, der fastsætter grænseværdier i miljøspørgsmål, eller kan Danmark fastsætte højere grænseværdier end dem EU foreskriver? Altså, ja, vi har herhjemme en udmærket beskyttelse for eksempel af vores fødevarer, og der har vi altså nogle begrænsninger, som ligger, hvor værdierne er højere end dem, som EU fastsætter. Det mener jeg, vi skal fastholde, og så skal vi selvfølgelig arbejde for, at EU får lige så høje standarder, som vi har, således at vi på lang sigt har én standarder over hele Europa, men det betyder ikke, at Danmark skal nedsætte de standarder for eksempel fødevarer, kemikalier med videre. Der er det jo vigtigt at gøre sig klart, at vi også har et indre marked, og der er mit udgangspunkt, at vi skal have det, der kaldes en total harmonisering, sådan at alle lande skal opfylde de høje miljøkrav. Men så har vi jo miljøundtagelsen, så at nogle land kan gå videre inden for visse områder. Så det er det mix, vi skal have. At vi skal sørge for at få så mange lande med på så højt niveau som muligt, og så kan man have nogle særregler, når man opfylder nogle visse betingelser. For det er vigtigt, at man ikke skal konkurrere på dårlig miljø i en samhandelssituation. Vi skal bare passe på, at vi ikke gør det på en sådan måde, at vi for eksempel giver Frankrig, altså Frankrig er så mange senere hovedskurken, hvis Frankrig får lejlighed til at sige, at det her kan vi ikke tåle i Frankrig, så er der ingenting franskmændene kan tåle, som de ikke har produceret selv.
Og det vil sige, at hvis vi skal have et åbent fælles marked, så skal alle krav, der går ud over de fælles krav, de skal være sagligt baseret. Og det er også lidt et politisk slagsmål. Vi har lige halvtabt en sag med drivhusgasserne, de såkaldte F-gasser. Og det er vanvittigt usagligt, at vi har tabt den sag, fordi der burde det bare være sådan, at det ikke var en fælles bund- og topregel, som det er nu, hvor man forbyder de andre lande at stille krav til, at man bruger ikke miljøskadelige gasser i køleskabe, aircondition-anlæg og hvad det nu kan være. Og der kan vi sige, jamen der er alternativer. Vi har alternativer. Danskerne kan bruge dem. Så har vi så fået lov til, at vi får lov at bruge dem. Altså, ikke? Og det er godt nok altså selvfølgelig, men det forfærdelige er, at sammen med, at vi har fået lov til at bruge dem, er der samtidig, så vidt jeg kan se, lagt låg på, at de andre kan få lov at stille de krav. Og så er det lige ved at være værre end ingenting, at vi kan få lov til at gøre det. Fordi så bliver det til, at det bliver en dansk undtagelse, i stedet for at vi kan være en dansk dynamo, at vi kan være motoren og frontløberen. Men jeg synes altid, at miljøkrav skal være minimumskrav, men jeg synes, det er fint at have en opmærksomhed på, om miljøkrav pludselig bliver kunstige krav, som bliver stillet af dem, der reelt vil lave handelsbeskyttelse. På mener jeg faktisk, at det her lige netop er kernen af noget, det EU skal beskæftige sig med. Man kan sige, at det nytter ikke så meget, at vi går og gør en hel masse fantastisk i Danmark, hvis det er sådan, resten af Europa gør noget, som er dårligt for miljøet. Der handler det om, at vi alle sammen kommer op, og vi hele tiden har det i fokus. Jeg vil så sige, at det er jo ikke sådan, at Danmark har fantastisk højere miljøregler, og det er faktisk heller ikke ret tit, det sker, når vi kommer med sager, anden vi rent faktisk får medhold i at forbedre miljøet. Jeg synes, det er vigtigt, at man sætter højere standarder. Når spørgsmålet er relevant, er det jo fordi, at for eksempel på det her med flasker, for at tage som et eksempel, at vi havde de her flasker af miljø- og genbrugshensyn, så ville vi ikke have dåseøl. Selvom man egentlig kunne påvise, at genbrugsvirkningen af dåser var næsten lige så store som flasker. Og der kan jeg huske, at jeg var til møde med Rit Bjerregaard, da hun var miljøkommissær i EU, og så siger hun, at grunden til, at Danmark holder fast i de flasker der, er det egentlig på grund af miljøet, eller er det fordi, at de forenede bryggerier også ejer Holmegaard Glasværk, og derfor har en interesse i at fastholde markedet, ølmarkedet, som noget med flasker. Så jeg tror, at der bag mange miljøkrav også ligger sådan et øget om at beskytte sin egen industri. Det, som er afgørende i EU, det er det økonomiske samkvind, og hvor mange penge kommer der ind, hvor menneskers sundhed og udviklingsbetingelser er et langt mere subsidieret og lavere rangerende problemområde. Og lige for øjeblikket, der har EF's institutioner afgjort, at når det drejer sig om økologiske varer, så må vi ikke i Danmark forbyde tilsætning af nitrat, som udvikler sig til nitrit, som er decideret, det ved man fra alle mulige videnskabelige undersøgelser, kræftfremkaldende. Det må alligevel, det skal vi kunne, vi må ikke fastsætte nogle danske regler, som for eksempel forbyder nitrat i tilsat i økologiske varer. Så i løbet af nogle år, så kan det komme fra Rumænien, Bulgarien og alle mulige andre dele af den europæiske union, og uden at vi ved det, så ligger der altså nitrat i økologiske varer, som godtroende forbrugere køber som rigtig gennemsunde. Og det mener jeg er et meget fundamentalt og vigtigt problem, der er en lang række andre, fordi EU gerne vil fastsætte alle de såkaldte miljømæssige krav, men det er så underordnet i EU's problematik, de økonomiske profitinteresser. Thank you.
Grunden til, at vi har valgt at vise det her uddrag af vores interviewprojekt, Hvad nu EU, er, at der i maj måned er valg til Europaparlamentet. Lige nu skal det handle om noget ganske andet. Vi har et portræt af en fyns forfatter, Josefine Ottesen, der har noget med, at det er vigtigt at være kriger i sit eget liv. Det er sådan en mærkelig størrelse, det der med at lave historie. Og det der med at have den uro indeni, det er sådan en slags længsel. Den længsel, den er jo i os alle sammen. Og det er jo den, der gør, at vi på en eller anden måde flytter os. For vi længes mod noget andet, selvom vi ikke ved, hvad det er. Josefine Ottesen er forfatter, fortæller og foredragsholder. Hun er født i 1956 og har i en årrække arbejdet med teater og som gøjler og gademusikant. Josefine debuterede i 1983 som forfatter og fik i 1987 Kulturministeriets børnebogspris for Eventyret om fjerne rosen og har godt 20 udgivelser bag sig. Jeg har altid været meget optaget af eventyr og myter. Jeg tror nok, hvis jeg skal sige, der er noget, der sådan er min hovedåre, så er det eventyrlige og det magiske univers. Jeg plejer at sige, at når vi arbejder med en fortællestruktur, som er kendt, så ved man jo godt, hvad målet er. Man ved jo godt, at det ender lykkeligt. Man ved jo godt, at de får hinanden til sidst, eller hvad det nu kan være. Men jeg har oplevet det ligesom en fodboldkamp. At det interessante er jo sådan set ikke, når den der læderkugle endelig ender inde mellem stolperne. Det interessante er, hvordan den kommer derned. For vi ved godt, hvad det skal ende med. Vi ved godt, hvad projektet går ud på. Og jeg har det sådan, at med den fortællestruktur, som jeg arbejder i, som er den mytiske og den eventyrlige, jeg plejer at sige, at den har virket i hvert fald 50.000 år. Alle de her guder, alle vaner og alle aser, de stillede op til festen. Og midt på gulvet til festen, der stillede mig et kæmpestort kar. Og alle guderne, både den ene og den anden slags, de lagde en spytklat i det her kar. Og det kan vi godt sige. Josefine er en flittig formidler af den mundtlige fortælling. Hun fortæller eventyr og myter for både børn og voksne. Myten om Kvasias blod minder om, at virkelig visdom ikke kan tilegnes, hvis ikke den først er fordøjet og formuleret i kunst eller poesi. Så derfor sagde han, så vil vi sende Kvasia ned i Midgård. Så kan han udbrede al sin viden til alle dem i Midgård, og så vil de aldrig komme i krig. Da min søn var 3 år, og sad en dag, vi sad og spiste aftensmad, så sagde han, mor, hvilken historie bor vi egentlig i? Og der var min første indskydelse var selvfølgelig at sige til ham, jamen, vi bor jo ikke i en historie, det er jo virkeligheden, det vi er i. Og jeg kunne straks forestille mig, hvordan han ville blive notorisk løgner, hvis jeg ligesom holdt fast i, at vi boede i en historie. Men jeg nåede så heldigvis at tænke mig lidt om. Og så sagde jeg til ham, at det ved vi faktisk ikke. Det er sådan set det, der er det spændende. At mens vi lever, så udvikler vores historie sig. Det gik jeg tumlet med et stykke tid og tænkte lidt videre på det, og synes egentlig, at jeg er kommet frem til, at vi findes jo kun, hvis vi kan fortælle os selv frem. Og det er også derfor, de elsker at høre historier, børnene. For de vil gerne lære koden, fordi når vi fortæller om os selv, så fortæller vi efter den samme struktur, som ligger i næsten alle myter og eventyr. Odin, han er jo maven godt fuld, ikke?
Han havde jo virkelig fået svælget noget mjød i sig, så det var tungt at komme afsted, men han arbejdede hårdt, og Suttung halede ind på ham. Men han knoklede alt, han kunne, han havde aftalt med aserne, at de skulle stille nogle kar frem. Så han nåede lige over hegnet ind til Asgård, før Suttung hangede kløren i hans hale. Og så spydede han alt den her mjød ud i de kar. Sådan at digtermjøden, den faktisk er i Asgård. Og enhver, som guderne elsker, kan få en tår af den her mjød og få visdom og skjaldegave. Altså, det er jo interessant, hvordan vi igennem kunsten kan begribe sammenhæng og begivenheder, som vi har svært ved ellers at rumme. Regnen blev stærkere, og han åbnede sin kofte og lod regn og vind gennem isne sit bryst. Nu var det anderledes. Han var ikke lille mere, og han havde lært at styre sin frygt. Han anråbte tavst Berkana. Havets slange, hvis du er min moder, så giv mig et tegn og sæt mig fri fra at tjene Gudjen. Optaget af et tema, når de der spørgsmål bliver ved med at stå og banke på, så bliver jeg meget nysgerrig efter at finde ud af, hvad går det egentlig ud på. Hvorfor er det nu, jeg er optaget af det? Jeg har en søn, der i dag er 12 år, men allerede fra han var en 7-8 år, så var det helt tydeligt, at han og hans kammerater var ekstremt optaget af grimme, voldelige computerspil og kampsport og våben af enhver type. Og jeg synes, det var meget svært at acceptere. Og så begyndte jeg sådan at undre mig over, hvorfor jeg egentlig blev så forarret. Hvad det var ved det, der forarrede mig sådan. Fordi det jo ikke var den måde, de opførte sig på over for hinanden. Og fordi det jo ikke bare var min dreng, det var sådan ret generelt, kunne jeg se. Og så begyndte jeg at interessere mig lidt for det der med kamp, og begyndte selv også at dyrke kampsport, og opdagede, hvor helt vildt godt det er at slå igennem og bruge våben. I det samme satte Isar i med trommen, og han og hans mænd løb skrigende og råbende ned mod bebyggelsen. Ud sprang afsted. Han havde blodsmag i munden og vidste med sig selv, at lige nu var han uovervindelig. Næsten før Isars mænd nåede han frem til det første hus. Han farede tre andre krigere til side, sparkede døren ind og svingede sit sværd til alle sider, mens han snærrede og knurrede som en rasende ulv. Blodet sprøjtede ud over ham, men han sansede ikke, hvem eller hvad han slagtede. Han kastede sig bare over det næste hus, og det næste hus, og det næste. Hos vikingerne, der var man inspireret af Odins hellige vrede, og der havde man berserkerne. Og der var det jo noget med at forvente de der berserker den rigtige vej. Fordi hvis de vendte den forkerte vej, så angreb de deres egne folk, ikke? Fordi det var vreden, der var det bærende element. Don Juan i Carlos Castaneda's bøger, han siger på et tidspunkt, at forskellen på en almindelig mand og en kriger er, at en almindelig mand opfatter det, der sker ham, som udslag for held eller uheld. Hvorimod en kriger opfatter det, der sker ham, som en udfordring. Og det der med at se livet som en udfordring, og betragte aggressiviteten som energi og kraft til forvandling, det synes jeg er enormt interessant, fordi hvis man skal overleve som kriger, man skal ikke tage fejl af det, at når man, som en gammel Vietnam-veteran sagde, skrev en af de bøger, jeg læste, så når man står over for en anden mand,
som har til hensigt at tage dit liv, så kan man ikke begynde at overveje, hvorvidt man har lyst til at slås eller ej. Så må man tage stilling til, at nu vil jeg, hvis ikke han tager mit liv, hvis jeg ikke vil have, at han skal tage mit liv, så må jeg tage hans. Løb, viskede ud til nålen, så kunne de i hvert fald få fangsten i sikkerhed. Hun gjorde, som han sagde, mens han samlede sig om slagsmål. Han mærkede den andens hud blive skrabet af mod sine knoger og satte derefter et stød ind mod maven. Piben af luftmangel krummede den anden sig sammen, og på vej ned mødte hans ansigt Uds knæ. Der lød et højt knæk, da næsen brækkede. Derefter var det ingen sag at skubbe manden om kul og rette et spark mod hans ansigt, der fik ham til at ligge helt stille og stønne. Ud pirkede til ham med foden, og den anden vendte det hvide ud af øjnene. Tilfreds gik Ud derfra, mens han tørrede sveden af panden. Hvis man skal overleve som kriger, så er der tre kvaliteter, man er nødt til at være meget opmærksom på. Man er nødt til at være nærværende, totalt nærværende. Man kan ikke stå og reflektere, mens man slås. Man er nødt til at være lige til stede i nuet. Man er nødt til at kommunikere klart. Man er nødt til at give udtryk for lige præcis, hvad ens hensigt er. Man kan ikke sådan snakke lidt til den ene side og lidt til den anden side. Og man må stå op for den kamp, man mener er rimelig. Og hvis man overfører det, de kvaliteter til sådan et almindeligt menneskeligt liv, så kan man sige, at det er nogle væsentlige elementer i det at være menneske, at man er nærværende, og man tør kommunikere klart, og at man tør stå op for det, man synes er værd at kæmpe for. Og så var der også et citat her. Det var en løgn, der gav god mening. En tysker, der vender tilbage til Ukraine efter krigen. Med trilogien om krigeren har Josefine begivet sig ind i et univers, hvor de bærende begreber er kamp, vilje og nærvær. I sin research har Josefine konfronteret sin egen aversion mod vold, blandt andet ved at opleve kampsporten på sin egen krop. Således har den prisbelønnede krigertrilogi endnu en gang ført Josefines forfatterskab i en ny retning. Hun henter dog stadig elementer fra magien og eventyret, og fortællingen er, typisk for Josefine, en klassisk dannelsesberetning. Med den fornemmelse af, at det der er fælles. For mig har det været noget af det spændende ved at arbejde med den her krigertrilogi. Det har været at gå ind i at sige, jamen det har en funktion. At være kriger og være kriger i sit eget liv. At være kriger fra hjertet, hvis man kan sige det sådan. Kæmpe for alt, hvad du har kært. Dø om så det gælder. At den holdning til livet er væsentlig i forhold til, at man får formuleret, hvad det er for nogle krav og behov, man har til livet, og insistere på at få det sådan, som man gerne vil have det. Sidst på sommeren vendte kong Grate hjem fra sommertogtet. Hjemkomstgildet blev mere storslået end sædvanligt. Først blev alt byttet til Kavna knækket, brækket og ødelagt, så ingen skulle fristes til at fiske det op af Helligsøen igen. Derefter gik alle til kongshallen for at spise og drikke. Når man skriver for børn og unge, så kan man tillade sig at skrive om de store ting i verden. Om liv, død og kærlighed, og smerte og lidelse, og håb og forløsning. Og det synes jeg, det er tit, sådan som jeg ser det, vanskeligt at få lov til at skrive om det inden for voksenlitteraturen, fordi den er så præget af, hvad det er for nogle litterære strømninger, der lige nu kører. Hvorfor har du skrevet smerte i den der? Du har skrevet det i en firkant på sådan en streg. Jamen, fordi at jeg troede jo, jeg startede med at tro, at jeg skulle skrive noget om det at være
forfulgt. Da jeg havde skrevet Fjern og Rosen færdig, som var min første større bog, der troede jeg, at nu vidste jeg, hvordan man gjorde. Og så gjorde jeg lige sådan ved den næste. Og jeg skrev hele bogen. Først i klade, og så skrev jeg den ind, for det var, jeg fik også mit første tekstbehandlingsanlæg der. Og jeg blev færdig med den, og jeg læste den. Jeg printede den ud, og jeg læste den. Og så brændte jeg den i kakkelovnen. Fordi den var simpelthen ikke god nok. Systemet var godt nok. Historieopbygningen var udmærket. Men den lyste ikke. Fordi det var mig, der havde bestemt over historien. Og det jeg har lært af det er, at hver gang jeg går i gang med et nyt univers og en ny historie, så må jeg jo se, hvad den vil. Og hvad det er for en arbejdsform, den kræver. I vores kultur er et stort krav om nyskabelse. Og jeg synes, det er fint, at der er nogen, der laver nyskabelse. Jeg er bare mere interesseret i kan man sige, nogle basisstrukturer. Fordi det, der interesserer mig, det er at få fortalt de her historier, så der er nogen, der har lyst til at læse dem. Og hvis jeg laver meget sproglig eksperimentering, eller formmæssig eksperimentering, så er der nogen andre, der vil læse dem. Men det er ikke nødvendigvis dem, som jeg har lyst til at fortælle historien. Så jeg trives vældig godt med at være der. Der er nogle gange nogen, der spørger mig, om ikke jeg snart skriver noget i en anden genre. Så siger jeg, det kan da godt være, men jeg har ikke noget. Jeg kan godt prøve indimellem, så kan jeg godt eksperimentere og sige, nej, nu må jeg også lige prøve noget andet. Men indtil nu har det ikke virket så godt. Jeg synes simpelthen ikke, det her. Jeg synes ikke, historien er kommet så godt igennem. Selvom det har været interessant på nogle andre måder, ikke? The Fool. Det er ham, der går på kanten af klippen. Og ser op i luften, i stedet for at se sig ned for fødderne. Så har han en rose i hånden og en hund, der følger med ham. Når jeg som kunstner går ind i den kreative proces og arbejder frem imod at skabe et produkt, så starter jeg med en eller anden form for uro eller længsel, som jeg undersøger. Igennem det arbejde med at skabe form på uroen og længsen, kalde historien frem, der må jeg hele tiden referere tilbage til den oprindelige uro. Og det er der, hvor jeg nogle gange bliver snydt, fordi det viser sig, at uroen ligger i virkeligheden et andet sted, men det har jeg bare ikke kunnet se den, fordi den måske har været for smertelig. I den proces, der må jeg igennem ukendte landskaber i mit eget sind. Og skaber på den måde, kan man sige, nye stier, nye vejskilte i mit eget sind, for at kunne forløse den uro. Hvis det så er en rigtig god bog, eller hvis den, der læser den, kan genkende uroen eller længslen, så kan man sige, så går læseren den modsatte vej af mig. De starter med produktet. Men i den måde, de oplever, den oplevelse, de får igennem at tilegne sig produktet, der finder de, kan man sige, baglæns af stierne tilbage til deres egen uro. Hun huskede, Tej havde snakket om en hemmelig vej, som sealerne førte deres fæller ad. Men hun havde ingen til at lede sig. Havde de opgivet hende nu, hvor hun endelig var parat? Mismodet fandt hun sin harpe frem og slog den an. Tonerne klingede på en ganske særlig måde mellem bjergene. De få toner, hun havde spillet, blev ved og ved med at vende tilbage til hende. For hver gang en lille smule forandret. Hun lyttede intenst. Synes pludselig, hun hørte en anden lyd under harpens toner. En lyd af vand. Ikke plaske med strømmende vand, men lettere rislen. Hun slog igen harpen an, og mærkede atter den sære fornemmelse af, at harpens lyd skærpede hendes hørelse.
Nu var hun sikker på, at den lille risling talte til hende. Ikke i ord, men i et andet sprog. En slags indre sprog, som var fælles for alt livet. På den måde bliver oplevelse og skabelse af kunst i virkeligheden to sider af samme sag, bare med modsat fortegn. Og det er noget af det, som jeg synes er interessant, og som jeg ikke kan undvære ved selv at skabe, det er de der opdagelsesrejser i sindet. Og det er det med at erobre nyt land og sætte nye vejskilte op. Og hvis jeg har lavet det godt nok, så glæder jeg mig over, at det vil være den samme proces, som mine læser også vil opleve. By me and a Mr. Shane, please let me explain. By me and a Mr. Shane, it's that you ran. By me and a Mr. Shane, again I'll explain. It means you're the fairest in the land. I could say Bella, Bella, even say wonderful, each language only helps me tell you how brave you are. I try to explain by me and a Mr. Shane. Vi har flere portrætter af fynske forfattere i kommende udgaver af Odense Ser Rødt. Lige nu har vi lidt tid til over, så jeg tror, vi skal have en tur på såkaldt kulturcamp på Langeland efter skole. Sjada! Kom op for sent! Det er fedt at møde andre, der også kan lide at gøre det jeg plejer at bruge min tid på. Og så siger det. Ja, så skal vi lave en, finde ud af, hvor de passer, hvor vi kan lægge dem. Men du skal i hvert fald lave nogle sjada. Jeg synes, det er en rigtig god start, altså, fordi man får ligesom hjælp af sådan nogle professionelle producer. Og så er det sådan, man får meget ud af det. Vi er med til såkaldt kulturcamp på Langeland Efterskole. Kulturregion Fyn afvikler for tredje år i træk et talentudviklingsforløb for unge fynboere, der gerne vil arbejde seriøst med deres kunstneriske potentialer. Vi rammer nogle af de genrer, som ikke får glæde af kulturkronerne i forvejen. Vi prøver at gå ud og finde nogle af dem, hvor der er et hul i det her talentudviklingsforløb. Det vil sige, vi ved, der er et miljø for rap. Hvad kan vi bidrage med, som løfter dem en lille smule højere op, så vi forhåbentlig få noget kultur tilbage for dem igen. De går ud og bliver selvstændige kulturudøvere, og på den måde kan kulturkronerne ligesom give noget fra sig igen senere hen. Det er det, der er vores håb i hvert fald. Og det samme gælder dem, der laver musikvideo eller dans, at de lige får det her fokus, der gør, at de bidrager med noget tilbage og selv bliver aktive kulturudøvere. Man skal aldrig kigge tilbage, men kigge forud, for han stoppede mig før. Jeg gjorde noget forkert. Med mine tanker forvirrer mig, det drab mig. Jeg kollapsede, som om det skulle straffe mig. Vågner, lever og sover deprimeret. Vil fuldføre min mission, men bliver distraheret. Kulturcamp 2014 har gerne ville sætte spot på rap og streetdance og noget med unges identitet. Og efter nogle indledende workshops i henholdsvis Vollsmose og Rudkøbing, så var selve kulturcampen en uges ophold på Langeland Efterskole, hvor deltagerne i samarbejde med professionelle rapkunstnere og dansere. Skulle udvikle idéer til fire musikvideoer baseret på deltagernes egne tekster. Jeg tænkte, fuck det er fedt nok, og det er fedt, jeg kan godt lide at rap, og det er fedt at møde andre, der også kan lide at gøre det jeg plejer at bruge min tid på. Og det er også fedt at møde nogle kendte jo også, eller nogen, der har haft erfaring med det, man har været i gang med. Pas på, bro, stadig gad, dreng fra et ghetto, gik i gad, flow, smut i bad. Riyad, der er 19 år, har skrevet egne rap-tekster i nogle år, og blandt andet brugt YouTube som et medie til at få dem ud. For vi har dansende piger og ham det aske. Rapper stopper hustlers helt slask.
Jeg er i campen 2014. Uffe Jeppe Cecilia siger, det er i orden. En anden af deltagerne, Rasi, der kun er 16, men populær på Facebook på grund af små sjove komiske videoer, faldt over kulturcamp-projektet ved et tilfælde. Altså, det startede med min ven Ahmed Tusi. Han er også med her. Jeg var med ham i studiet i Voldsmose Kulturhus, bare sådan der for sjov. Så fandt jeg ud af, at der var sådan noget, hvor man kunne tilmelde sig gratis eller sådan noget. Og så blev det lige pludselig til det her. Altså, så fandt jeg ud af et kulturcamp og så videre. Og så er det sådan, at jeg lige pludselig synes det var fedt, fordi man skulle sende der rap og så videre. Så blev jeg lige pludselig valgt til sådan noget her, altså kulturcamp. Ja. Og så, ja, så er det bare, jeg forventer bare, at jeg får en rigtig god oplevelse her. Som nævnt, så skal Kulturcamp 2014 blandt andet munde ud i nogle musikvideoer baseret på deltagernes egne tekster. Nogle af de deltagere, der ikke var i centrum den eftermiddag, vi besøgte campen, var Voldsmosegruppen Konspiration, der lagde denne video ud på YouTube for en måned siden. Det vigtigste for os, er, at de unge mennesker får nogle redskaber, sådan så de kan arbejde videre med den kunstneriske genre, de nu er indenfor, og kan fortsætte det arbejde og bygge videre på de erfaringer, de får her. Det er vores håb, at de netop møder nogen, som praktiserer inden for nogle andre genre, så de kan hjælpe hinanden med at fortsætte deres udvikling, når vi er færdige hernede. Det er den samme camp, men ikke det samme figur. Udvikler video, street dance, rap og god kultur. Skinner op med det lige, og hvad så drenger og piger. Hænderne op, hvis I kan føle med det her. Klippet her er fra en fælles video, der blev produceret på Kulturcampen på Langeland Efterskole i uge 8. De øvrige videoer bliver optaget og klippet senere i et samarbejde mellem studerende fra medievidenskab på SDU og Odense Filmværksted. Så det skal vi nok snakke om, at vi bare gerne har noget beat uden lyd på. Ja, det får de. Det får de, mand. Og hvis man spørger en af underviserne eller mentorerne, Christian Ufo, så er der potentiale i det, der kommer ud af Kulturcamp 2014. Jeg synes, der er potentiale i numrene og i drengene. Og jeg er faktisk positivt overrasket over, at man kan ligesom lave sådan noget her, som et eller andet sted også handler om at give tilbage til den unge generation, og så som sådan en gammel, garvet rotte som mig faktisk også føle, at... at man opdager nogle ting, som hvis alt går vel, og man er dygtig og heldig og alle de ting, måske i virkeligheden kunne gå ud og blive til noget rigtigt noget ude i den virkelige verden, og ikke bare, eller bare, men ikke sådan noget kulturprojekt, noget her, men faktisk er nogle sange, som kan klare sig på markedsvilkår. Det synes jeg er spændende. Ja, da. Ja, ja, ja. Ja. Og så må et sidste spørgsmål i denne omgang være, hvor Kulturcamp 2014 selv synes, de er placeret i en tid, hvor det flyder med kunstneriske talentudviklingsprojekter i X-Factor-genren. Altså for det første kan man sige, at mange af de her talentkonkurrencer, de går også ud på at lave god tv. Det er godt, det skal være godt fjernsyn, det skal være underholdende at se på. Det har ikke nødvendigvis noget at gøre med kvaliteten for dem, der deltager. Her går vi mere ind i at have et forløb med dem, som udvikler dem personligt og professionelt, sådan så de kan komme videre simpelthen. Vi vil gerne fange dem her, hvor ja, i den fase, hvor de er i nu, så prøver vi at fange dem her og løfte dem et stykke højere op. Men uden at vi tænker på, at det skal have en kvalitet for nogen uden forstående. Det var så, vi valgte at bringe den udgave af Odense Ser Rødt. Vi har netop fået at vide, at vi har fået en ny sendetilladelse gældende fra lige om lidt og til en gang i 2019. Det betyder, at vi kan ses igen og igen her på kanalen. Vi er også kommet på Facebook, så på gensyn somewhere, og husk lige sådan noget med kys. Hej. Thank you.